I går blev din lillebror skudt 6 gange på Klodshold. Og han ligger i den intensive afdeling, og han er i livsfare. Den kriminelle underverden, som rigtig mange kender som rocker-bandemiljøet, blev jeg en del af. Og det førte altid til skyderier, hospitalsbesøg, grædende mødre og begravelser. Jeg tror aldrig rigtig nogensinde, jeg har lyst til at være en del af det. Mit navn er Ali Naji. Jeg deler min ærlige fortælling om at gå fra udsat til værdsat og fra indsat til ansat. Fra kampen om en ødelæggende og kriminel fortid, der har givet mig ar på sjælen, til et helt normalt liv med helt normale hverdagsproblemer. I mit foredrag giver jeg dig et indblik i, hvorfor og hvordan jeg endte ud i destruktive miljøer, og hvordan jeg ved brug af konkrete redskaber kunne komme ud på den anden side og hjælpe andre. Slip det, du ikke kan ændre, og ændre på det, du godt kan ændre, nemlig dig selv. Små skridt, store forandringer.